fredag igen. I dag, der skal vi se nærmere på, hvordan man kan få et lys, altså faktisk et tændt lys, ned i vandet og under vandet, uden at det går ud med det samme. Så med i videoen her, hvordan man gør, og husk på, naturteknologi er alt andet end kedeligt. Men hvad skal du så bruge til det her forsøg? Jo, det første så skal du bruge et glas med vand. Man kan også godt bruge en balje, men jeg foretrækker altså et højt glas med vand, for så kan man nemlig følge med undervejs i forsøget, og det synes jeg er lidt sjovere. Så skal man også bruge et mindre glas, som nemt kan komme op og ned. Fra det høje glas, så skal man bruge et fyrfadslys, og vi skal bruge et fyrfadslys, for det kan nemlig flyde oven på vandet. Og vi skal også have gang i fyrfadslyset, så vi skal også bruge nogle tændstikker. Og hvis du er lidt yngre end mig, eller faktisk noget yngre end mig, så husk lige at spørge dine forældre om lov, før du går i gang med at tænde op på tændstikkerne. Og så er vi faktisk klar til at komme i gang med science-forsøget. Men hvad skal vi så gøre? Jo, vi skal tage fyrfadslyset og komme det ned i glasset med vand. Sørg for, at bægen den vender opad, fordi så er det altså meget nemmere at tænde fyrfadslyset. Men vi kommer ned i glasset med vand lige så forsigtigt, sådan så der ikke kommer vand ind til lyset. Sådan der. Så skal vi have gang i tændstikkerne, og vi bruger tændstikker, fordi så er det nemmere at tænde fyrfadslyset nu, når det er i sådan et højt glas. Så må vi se, om jeg kan få gang i det. Det kunne jeg godt. Så, og så er vi faktisk klar til at gå i gang med forsøget. Det er vigtigt, at man lige sørger for, at der er vand rundt om hele fyrfadslyset, fordi så bliver det nemlig nemmere at lave det her forsøg. Men hvad skal vi gøre? Jo, vi skal tage glasset, komme det ned over fyrfadslyset, få fyrfadslyset hele vejen ned til bunden, og så op igen, og så skulle lyset meget gerne ikke gå ud. Men lad os prøve det. Så, glasset ned over fyrfadslyset, lige så forsigtigt, hele vejen ned til bunden, og så lige så forsigtigt op igen til overfladen. Og vupsi, lyset kom hele vejen op, uden det gik ud hedder det. Så det kommer altså ned under vandet og op igen til overfladen, og der er stadigvæk lys i. Det synes jeg er ret vildt. Men hvad er det så, der sker? Jo, det der sker, det er, at rundt omkring os, der er der luft. Vi kan godt nok ikke se luften, men den er der, og den fylder faktisk også noget. Vi kan fornemme, at luften fylder noget, når vi for eksempel puster en ballon op, og det vil jeg gøre nu, for jeg har en lige her. Når jeg puster ballonen op, så bliver ballonen større, og den udvider sig, fordi der kommer luft i ballonen. Når jeg så giver slip, så bliver luften mindre, fordi der er mindre luft i ballonen. Så man kan altså fornemme, at luft fylder noget, når man f.eks. puster ballonen op. Og den viden, den skal vi bruge, når vi laver det her forsøg. Fordi i glasset her, der er der faktisk også luft. Man kan ikke se den, men den er herinde. Så når jeg kommer glasset ned over lyset, så vil der være luft inde i glasset, og lyset går ikke ud. Vi prøver det en gang til, og jeg skubber lige til lyset igen, så vi nemmere kan få glasset indover. Sådan der. Så når jeg kommer glasset ned over, så kan jeg altså få lyset ned til bunden, uden at det går ud, fordi der stadigvæk er luft inde i glasset. Men mindre jeg lader det stå for længe, så vil lyset gå ud. Og hvorfor gør det det? Ja, det kan du se næste gang, der er Science Friday. Men det var altså denne her uges science eksperiment, og jeg håber, at du har lyst til at afprøve det. Og husk på, naturteknologi er alt andet end kedeligt.